Hej, mit navn det er Martin Lynge. Jeg er autoriseret elinstallatør. Jeg har siden 2012 ved den første store solcellebølge sat solcelleanlæg op. Dengang lavede vi lige knap 200 solcelleanlæg. Og her har vi siden 2023 lavet lige knap 100 solcelleanlæg af den her type, som hedder hybridanlæg. Hybridanlæg betyder meget simpelt, at man sådan set har batterier tilsluttet til sine solceller. Jeg blev autoriseret elinstallatør sidste år og modtog også en innovationspris for mit projekt, som omhandlede det her med, hvordan man kunne anvende elbiler til at forsyne sit hus i tilfælde af en nødsituation eller strømafbrydelse. Meget af teknologien bag det her nødstrømsystem er mere eller mindre en til en det samme fra biler, som det er til hybridanlæg. Og i forbindelse med det, så vil jeg lige lave den her korte video, hvor at jeg gennemgår, hvad der er af muligheder i forhold til det her ødrift, nødstrøm, og hvad man egentlig har af muligheder, når man har fået lavet et hybridanlæg. Og jeg vil lige kort rende igennem de forskellige muligheder, og så også især, hvad vi anbefaler, at man får etableret. Som udgangspunkt så er der 3 forskellige typer af det, vi kan kalde ødrift eller nødstrøm. Den første type, det vil være den, vi kalder en ATS-omkobling. En ATS-omkobling består af, at man har 2 smarte relæer siddende, som der hele tiden detekterer, om der er strøm eller om der ikke er strøm. I tilfælde af, at strømmen den så går, jamen så vil de her relæer kommunikere til, at man frakobler sig elnettet, og på den måde kan sende strøm retur, uden at lave ulykker ude på elnettet. Den anden metode, det er den, vi kalder load-forbundet. I de fleste solcelleinverter, der har de her load-funktioner, så vil man altså ofte kunne tilslutte hele huset permanent igennem sin solcelleinverter. Det vil altså sige, at selve forsyningen til huset kører ikke længere direkte ind i huset, men det kører simpelthen direkte ind i solcelleinverteren. Ud af solcelleinverteren forsyner man altså så resten af huset den vej. Den sidste løsning er den, vi kalder for et nødstrømstik. Og ideen i et nødstrømstik er, at går strømmen, jamen så har du sådan set ikke længere strøm i resten af dit hus, men du vil have et sæt stikkontakter eller en enkelt siddende under din hybridinverter, hvor der fortsat vil være strøm. De her 3 kan alle 3 lade sig gøre, og kan alle 3 implementeres på den ene eller på den anden måde. Dog er der fordele og ulemper ved alle 3 typer, og hvis vi starter med at kigge på både 1'eren og 2'eren, så skal man altså være meget opmærksom på, inden at man beslutter sig for, at man vil have et nødstrømstik eller en nødstrømsfunktion, at man jo altså ikke har mulighed for at bestemme, hvornår der opstår en nødsituation eller en strømafbrydelse. Og hvis vi antager, at de fleste af jer, der ser med her, har et hybridanlæg med måske omkring 10 kW. Det vil altså sige 10 kW batterier, I har. I en best case, at der sker en strømafbrydelse, så vil I måske have et sted mellem 60-80% på batteriet. Måske lavere, måske lidt højere. Men i virkelige tal, så vil det altså svare til, at I måske har en 5-6 kW til rådighed i batteriet. Så forestiller man sig, at den her strømafbrydelse altså sker om natten, eller måske mens man er på arbejde, jamen så vil det alt sammen ske helt automatisk, og man har altså ikke mulighed for at bestemme, hvad er det, der bruger af mit nødstrømsbatteri. For hele opkoblingen sker automatisk, man oplever det ikke, man opdager det ikke engang, og det vil altså sige, at sker det om natten, for eksempel mens ens elbil står og lader, jamen så vil den altså bare suge videre. Der kan også være en varmepumpe, der kan være en elvandvarmer, der kan være rigtig meget ikke lige kendt forbrug i huset,
som der altså bare bruger den her strøm. Og den vil jo bruge af de procenter, den nu kan, og derfra slå fra. Alt efter hvordan inverteren nu var indstillet, så vil den altså bare bruge af det, indtil der så ikke må bruges mere, eller der ikke er mere strøm. Det vil altså sige, at hele den her nødfunktion med, at man regner med, at man har strøm til flere dage, og ens fryser og køleskab overlever i, lad os antage det muligvis 2 dage, at der er slukket for strømmen, jamen der vil man ofte stå med en større frustration, fordi at man har betalt en hel masse penge for at få lavet det her nødstrøm, men det er sket automatisk, og strømmen er bare forsvundet ud i de almindelige boligapparater osv. Kigger vi derimod på den løsning, som vi anbefaler, som er de her nødstrømsdæk, vi etablerer under inverteren, så har man altså nu et aktivt valg om, hvad vil man bruge nødstrømmen til. Hvis det er det samme som før, hvor vi siger, at vi har en 5-6 kW til rådighed, jamen sker der så en strømafbrydelse, så vil huset ikke længere køre videre. Alt vil slukke, ligesom en almindelig strømafbrydelse. Men nu har man altså muligheden for at tilslutte sin fryser eller køleskab direkte ude i de her stik, som sidder under inverteren. Og uden at love det helt store, så tør jeg godt sige, at sætter man en kummefryser til, eller en skabsfryser til, så vil den uden problemer kunne køre i en 3-4 dage på et nødstrømstik, hvor at der er en 5-6 kW tilbage. Selvfølgelig vil den også lade lidt op fra solcellerne osv. Det kører sådan set stadigvæk videre. Men du har nu muligheden for at tage et aktivt valg. Hvad er det egentlig, der skal bruge af min nødstrøm? Og selvom det måske lyder lidt fjollet, at man skal ud og stå med en forlængerledning, eller hvad det nu er, man skal have brugt for at kunne få tilsluttet de her ting, så er der en væsentlig anden faktor i det her, som er prisen. Fordi laver man en etterløsning, altså med de her ATS-relæer, så kan det variere i alt fra 10.000 til 50.000, alt efter hvad der egentlig skal til for at lave det helt rigtige. Der er også noget mere dybt elektroteknisk i det. Der skal laves væsentligt flere beregninger for, hvad er der af kortslutninger osv. Det vil jeg ikke gå alt for meget ind i, fordi det er meget langhåret og meget lang forklaring. Men under alle omstændigheder, vi ligger et sted mellem 10 og 50.000, alt efter hvordan din boliginstallation er strikket sammen. Selve load-funktionen, hvor man jo konstant er tilsluttet, der sparer man godt nok nogle penge, og kan i de fleste tilfælde måske nøjes med et sted mellem 10 til 20.000 for at få det her etableret. Men man vil så også opleve, at brænder ens solcelleinverter af, sker der en fejl i inverteren, så slukker hele huset. Og i det oftest så vil det faktisk være, at man har flere udfald på en load-funktion, end man vil have ved bare slet ikke at have nogen som helst form for belastning igennem det her. Kigger vi derimod på et nødstrømsdæk, så er der ikke rigtig de helt store beregninger, der skal laves. Der skal selvfølgelig laves de generelle test af sikkerhed. Der bliver etableret noget personsikkerhed ude ved selve stikket. Men der er vi altså nede i et prisleje, der ligger mellem 2500 til 3500 for at kunne etablere sådan en stik her. Så inden at man kaster sig hovedkuls ud i, at man skal have nødstrøm og hele huset skal køre videre, så skal man altså kigge lidt på, hvad har man egentlig af belastning i huset? Hvor meget batteri skal man egentlig have for, at man kan køre sit hus i flere dage, hvis det er det, man vil? Har man tænkt sig at skulle kunne lade sin elbil fra det? Hvad er det egentlig, ens behov er? Og hele ideen i at anvende et nødstrømsdæk frem for ATS eller load-funktionen, det er altså, at man lige pludselig har muligheden for at tage et aktivt valg. Har jeg behov for at putte 2-3 kW på min elbil? Har jeg behov for at koge vand? Har jeg behov for at have en fryser, der står og kører? Hvor længe er det egentlig strømafbrydelsen kommer til at være? Kan vi klare os med den her løsning, hvor vi faktisk fysisk bestemmer, det her skal være tilsluttet, og det her skal være tilsluttet? Sådan et nødstrømsdæk vil der altid være strøm på, så det er ikke for, at man kan principielt set sætte sin kummefryser ude i garagen til hele tiden i det her stik. Så det vil fungere som en almindelig stikkontakt, og i tilfælde af, at strømmen går, vil det køre videre. Det vi ofte ser lidt mere
EDB-agtige kunder gerne vil have, det er for eksempel, at deres router og deres server hele tiden er tilsluttet i de her stik, fordi det vil nemlig køre videre i tilfælde af de her måske 1-2 timers strømafbrydelser, som nu er noget mere ofte end de her længerevarende strømperioder, hvor vi mangler strømmen. I bund og grund, så er der som sådan ikke noget, der ikke kan lade sig gøre. Det er bare et spørgsmål om, hvor mange penge man gerne vil lægge i det. Vores anbefaling er altså, at man tager sig en grundig overvejelse om, hvad har man brug for, og kan det svare sig i forhold til økonomien i det. Skulle I have nogle spørgsmål til både ATS og load og nødstrømsfunktion, så er I altid velkommen til at kontakte os. Hej!